Hej, jeg er Sabun Danske, og det her det er episode 3 af Landing of the Mages. Og som jeg sagde i sidste episode, så vil jeg skifte verden, hvilket jeg har gjort. I kan se her, hvis jeg lige kan få kortet til jer. Okay, det er lidt langt ud. Ser det ud til. Så jeg er spawnet her, hernede, og vi har en landsby markeret. Der er faktisk to landsbyer her. Der er en gigantisk pyramide, vi kan udforske på et tidspunkt. Det der, det ligner Taint, det er jeg ikke så vild med. Der er også en mindre pyramide her, sammen med endnu et landsby. Og jeg valgte, at jeg slår mig ned her. Vi har slået os ned her. Så her tænker jeg, at der kan tårnet i hvert fald blive bygget. Og jeg har minet, så jeg har lidt ressourcer her. Men jeg har tænkt, at episoden i dag skulle være os, der bare er nede og mine. Så det er, hvad jeg har tænkt mig at gøre. Og det der, det var et Greenwood-samling. Men vi har skiftet verden om til en normal verden i stedet for Biome, så Plenty skulle det gerne have minimeret laggen. Hej. Så forhåbentlig har det. Og ja, der er også endnu en af de her spawn-ting herovre, spawner herovre, som der var i episode 2 også. Nå, jeg skal lige finde ud af, hvor det var, jeg var nede i mine. Der. Den var her. Lige nu er den på peaceful, så jeg kan sprinte så meget ved, på den måde kommer jeg ikke til at dø ned, mens jeg er nede i mine. Fordi der er ikke noget værre end at dø, mens man er nede i mine. Så i dag vil det egentlig bare være en mini-episode, så havde jeg tænkt mig måske at snakke lidt om, hvad det er, jeg har tænkt mig med den serie her. Jeg har tænkt mig forhåbentlig at kunne få jeres hjælp med nogle ting også, men at kunne vise jer nogle ting i forskellige mods, som jeg kender en del til, og så selv udforske nogle mods sammen med jer. Og ellers så få hjælp af jer, hvis der er nogle mods, jeg sidder lidt fast i. Nogle af de mods, jeg for eksempel kan vise jer en del ting i, er for eksempel Farmcraft. Farmcraft er et mod, jeg rigtig godt kan lide, og som jeg er rigtig god til. Mener jeg i hvert fald selv. Men der er så andre mods, som... Ja, selv der sort skill, så er jeg faktisk ikke så god i. Lad os se, hvad der ellers. Witchery, det er sådan en 50-50 ting. Der er nogle ting, jeg kan finde ud af, andre ting bliver nødt til at kigge op på, men... Det er selvfølgelig noget, jeg kan gøre mellem episoder og sådan noget, så der kan jeg altid se en del ting. Så er der... Runic Dungeons har jeg slet ikke arbejdet med, så det er et mod, jeg ikke kender til. Det er et mod, vi kan udfordre. Necromancy kender jeg godt til, men der er desuden heller ikke det store at lave her, så... Pandora's Box, den er sådan lidt... Den siger lidt sig selv. Magical Crops er noget, jeg kender til. Så der kan jeg i hvert fald også gøre nogle ting i selv. Coral Reef mod, der tror jeg faktisk ikke, der er det store i, så... Ja... Der er ikke det store der. Den så også, igen, der er ikke rigtig noget, du kan lave der. Chisel mod, den er også ret nem at forstå. Og så er der ufattelig meget i den. Undskyld. Arsmatica 2, det er igen sådan 50-50. Der er nogle ting, jeg ikke ved, hvordan fungerer, så er der andre ting, jeg ved, hvordan fungerer. Så det er sådan, det må vi se til, når vi kommer dertil. Twilight Forest er et rigtig godt mod, og der tror jeg også, jeg nogenlunde har styr på tingene. Men ellers så kan jeg da forhåbentlig bede jer om hjælp, og så kan I forhåbentlig hjælpe. Så er der Farmcraft, den har jeg styr på. Okay, det skal da være nogle få ting, jeg ikke har styr på, så. Men ja. Projekt Zulu, det kender jeg heller ikke rigtig så godt til, så det er en af dem. Så jeg måske godt kunne bruge hjælp til Project Red, den kender jeg lidt fra, da det hed Red Power. Det var det, der hed, var det ikke? Jo, Red Power. Open Blocks, der er der en bog til at kunne hjælpe med, så det er jeg også nemt at finde ud af. Åh, Magic Beast, det er rigtigt. Mutant Creatures er også på, så det skal nok blive sjovt. Og Bees. Åh, man, jeg hedder Bees. Forge Micro Blocks. Det forklarer alle siderne. Jesus Christ. Der er så mange blokke.
Der er bare så mange blokke, det er kompatibel med, at det er helt vildt. Så er der... Forestry. Det er igen sådan 50-50. Åh, oh, bier. Jeg hader at arbejde med bier. Men det er nok en ting, jeg kommer til at arbejde med. Så det skal nok blive sjovt. Forbidden Magic, det er noget Farmcraft-værk, det... Den har jeg faktisk ikke styr... Ikke så godt styr på. Alt muligt tainted, Extra Utilities, den har jeg styr på. Det er et fedt mod. Jeg har også lavet tre videoer omkring Extra Utilities 2 modet, som I kan se på min kanal, eller så kan I nok se playlisten oppe i hjørnet oppe ved i'et. Botania er et mod, jeg rigtig godt kan lide, og rigtig godt kan lide at arbejde med os. Så det kommer vi i hvert fald til. Bare så plenty, jeg har stadig ikke fået tekstpakken på til det. Eller har jeg tekstpakken på? For jeg kan faktisk ikke huske det. Det finder jeg ud af. Biblocraft. Tror jeg det hedder. Ja, Biblocraft. Det er også et rigtig fedt mod, jeg elsker at arbejde med. Så er der Blood Magic. Det er også sådan 50-50 ting. Backpacks elsker jeg. Og så kommer vi egentlig bare op til det normale heroppe. Men ja, som I kan se, der er en masse, man kan begive sig i gang med. Nå, lad os fortsætte med min her. Så ja, jeg havde håbet, at det her det ville være sådan en fin serie, som man enten kunne have på at bare lytte til, eller sidde og se med os selv, sidde og hjælpe mig i kommentarfeltet eller noget. Fordi, godt nok kan jeg være god til nogle ting, men godt nok kan jeg også være ufattelig dum på andre ting. Ah, Dagonaut. Alright. Ah, Legend of Zelda. Rigtig god serie af spil. Aldrig spil. Jo, jeg har spillet Wind Waker. Aldrig spillet det igennem. Oh, det var den hakke. Alright. Det er rigtigt, jeg har ornatismen på, så jeg ikke behøver at skulle samle en hver lille blok op. Essensor, det er for Magical Crops, hvilket er noget, vi skal bruge rigtig meget af. Jeg burde måske faktisk tage og... Ah, pokkes. Nu har jeg kun den her hakke her. Så... Ja, forhåbentlig kommer serien til at køre forholdsvis godt. Og hey, hvis I har spørgsmål til mig, så skriv det i kommentarerne. Jeg svarer på kommentarer. I hvert fald, hvis der ikke er sådan flere tusind, fordi så er det hårdt at komme igennem. Og jeg svarer på både danske og engelske kommentarer. Det er de sprog, jeg sådan kan. Hvorfor kan jeg blive ved med at høre en Enderman? Jeg bliver ved med at høre noget, der teleporterer. Er det kun mig? Okay, det er mærkeligt. Hvis I ikke kan høre det, så lyder jeg bare skrubt tosset. Nå. Men ja. Der er nogle af tingene, som først bliver sådan late game. Draconic Evolution er vist en af de mods, jeg har taget fra. Det er et modpack, I kan finde på Technic Launcheren. Forresten, der er nogle mods, jeg har taget af her og der. En af dem er vist Draconic Evolution, hvis jeg husker rigtigt. Printed Mobs er en af dem, mest af fordi den bare fik mig crashet. Så jeg ikke lige kunne komme ind ved de dumme kameleonskoer, så har jeg taget Infernal Mobs af, fordi... Ja, jeg er elendig til at kæmpe. Så at kæmpe mod monstre med superkræfter? Nej tak! Okay. Ah, stakkels flagermus. Den droppede ikke noget, nej, okay. Men jeg lader lige mærke til noget essens herovre. Som jeg ikke lige har set. Og igen, det er noget, der skal bruges rigtig meget af. Oh, ups. Jeg er lidt vant til en lidt nyere udgave af Minecraft, den 1.7.10, så jeg holder kontrol ned for at prøve at sprint. Ups. Godt så. Noget tin. Skønt. Og op igen.
Shimmerite, tror jeg det er, det hedder. Ja, Shimmerite, tror jeg. Eller Kimmerite. Nå. Er der noget specielt i de her krukker her? Nej, ingenting. Skønt. Lad mig se, jeg kan nok bygge mig over på den anden side med det her. Ej, det er det tilbage før Diorite i Minecraft. Så der er Diorite en del af Chisel Model. Sådan der. Ja, derovre, der var en grot, jeg var gået ind i, da jeg menede mellem episoderne. Hvor jeg ikke blev færdig inden. Er det den her? Nej, det ser ikke sådan ud. Nå, men det er stadig en grot. Forhåbentlig kan jeg finde noget interessant herinde. Noget cinnabar. Noget blue topaz. Andesite igen, chisel model. Det samme med limestone. Godt så. Noget mere jern. Igen. Sådan der. En pickaxe. Ja. Det er rigtigt. Der er så mange forskellige. Hvor er... Det er det elementium. Det er det mana steel. Terra steel. Det har jeg ikke stadig rigtigt, har jeg. Jo, det har jeg faktisk. Hey. Og er det fordi, det hedder en Terra Shatterer? Det er rigtigt, ja. Nå. Aha, mere essens hernede. Sådan der. Godt så. Måske jeg skulle tage og prøve at komme over den grotte derovre. Lige nu ville jeg virkelig ønske, at jeg havde lavet en spand. Jeg burde komme til det fra herop. Der er så mange år her. 8 år er det, jeg kalder det i hvert fald. 8 shots. Der er vi i hvert fald ikke huske rigtigt på farven. Nej, jeg må hellere tage og fjerne det her. Væk bruset. Jeg vil gerne have det der. Jeg elsker alt til os magica. Så ned her. Au. Brækker lige benene også. Puha. I det mindste så healer jeg dig hurtigt. Jeg håber I kan se noget herinde. Jeg har ikke rigtig lige nogen fakler med. Jeg har heller ikke noget træ med, så jeg kan ikke rigtig lave nogen fakler. Vand. Jeg har lysstyrken på det lyseste, den kan være, så I burde forhåbentlig kunne se noget. Den sejrer jeg noget. Det er sjovt. Cinnabar. Ventium. Noget kul og noget... Nej, noget tin og noget kover. Dens. Ja, jeg elsker den så. Jeg vil gerne lige have fat i Divinium her. Sådan der. Okay, så det der, det er Secret Stone. Det skal det skal springes i luften, for at man kan komme ind. Så... Ja... Yeah. Wow, jeg har virkelig ikke anet om, hvad jeg siger lige nu. Jeg sidder bare og siger forskellige lyde. Så der var mere Secret Stone. Længere ned. Lige nu er vi på lag 21.
Dreyer shards. Der er noget guld og noget jern der. Har bare ikke det store tilbage på min hakke, så prøv lige at få fat i noget lidt mere interessant. Selvom jernet faktisk skal bruges generelt. Så den vil nok egentlig være en idé bare at skaffe en del af. Jeg har en stack derop, men det tvivler jeg faktisk på nok. På den anden side, jeg har... jeg har allerede over en stack her også. Medmindre det der, det var den stack, jeg havde deroppe egentlig. Nå, det må jeg lige tage, det må vi lige tage et kig på. Det tror jeg ikke, det var. Jeg tror, jeg lagde jernet af deroppe. Jeg håber ikke, der kommer en sort skærm, sådan kort. For ja, det er bare lige, når jeg skal tjekke, hvor lang tid jeg har optaget. Jeg vil altså ikke lave for lange episoder. Prøv også at undgå for korte. Sidste episode af den serie her var bare sådan lidt speciel en. Fordi jeg blev nødt til at skifte verden og sådan noget. På den anden side, på det tidspunkt jeg optager den her, er der faktisk ikke nogen, der har set den episode. Så... hvis der er nogen, der ser den episode her, så tjek episode 2, der kan I få lidt information. Og ellers så kan episode 1 og 2, så den gør lidt mere lige meget. Et eller andet, der forklarer jeg dog lidt om... hvis jeg husker rigtigt, forklarer jeg lidt om modpacken, jeg har en elendig hukommelse. Og ellers så, ja, så foregik de to i en verden, der var bygget op i Bimes of Plenty. Noget ikke så langt og sådan noget, så ja. Det her, den virkelig begynder. Au. Så har brækket benene og har fået brændt fødderne. Brændt tæerne. Så. Og der brækker vi benene igen. Det går rigtig godt for os. Eller det går rigtig godt for mig. I skal ikke blande ind i det her. Det her, det er kun mig, der er dum til at gøre ting lige nu. Way, tæt på at falde ned igen. Der. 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 Der vil jeg helst ikke lige forstyrre lavaen, så undgår vi også, at jeg lige pludselig render ud over det hele. Forhåbentlig har jeg hakket nok. Det lød som en hakke, der gik i stykker, det brød mig ikke om. Nå. Jeg ramte Secret Stone. Wow, nu kan jeg selv ikke se noget. Ah, sådan der. Ah, her har jeg været. Her var grotten. Godt så. Jeg må lige tage den fakkel her med. Kom nu. Højt op er jeg. Eller er overfladen? Jeg ved godt, hvor højt op jeg er. Jeg er på lag 61. Og der ramte jeg Secret Stone. Ah, fuck. Åh, nej. Skønt. For den der også. Kan jeg se kortet? Nej, jeg kan ikke se hvordan den... Secret Stone ting her ligger. Ah, møj altså. Det her, det kommer til at tage sin tid. Please se, at vi er på lag 62, så er jeg tæt på overfladen. Nej, det der er stadig Secret Stone. Oh my god. Inden jeg smadrer de to der, vi er måske lige til at finde ud af, om der er jern på den side her.
Det var der ikke. Okay, fint. Så kan jeg gå rundt om hjernet. Oh my god. Det her, det var ikke en del af planen. Jeg vidste, jeg skulle have lavet flere hakker. Min egen idiosi her. Jeg tror, hvis det her, det fortsætter selv med en fakkel i hånden. Nå, skønt, jeg fortsætter. Jeg gør det bare langt rundt der. Selv med en fakkel i hånden, tror jeg, jeg er ved at brække min hånd her. For den der også. Tja, det er hvad jeg får for ikke at have lavet flere hakker. Kom så. Sig, jeg snart nærmer mig jord. Nej, stadig sten. Pokkers, han bliver ved med at dukke op. Åh, sten. Du bliver ved med at dukke op. Jeg er glad for, at man virkelig ikke kan brække hånden ved det her. Fordi min hånd vil være ødelagt. Jeg tror, det bliver titlen på den her. Brækket hånd, mens jeg minede. Oh my god. Jeg tror jeg vil sige tak for at I så med. Jeg er på overfladen i næste episode. Inden vi gør det, jeg kan høre for. Vi er så tæt på overfladen. Vi kommer op til overfladen og kommer tilbage. Og så tror jeg stopper videoen der. Jeg kan se jord. Yay. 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 Over til lysning, er der ild herovre igen. Nej, jeg har slukket det træ der. Der er gået ild i. Okay. Okay, er der en stikjern her? Ja, jeg har to stikjern. Nå, jeg vil se jer i næste video. Så tak for at se med. Farvel.